Så ser jeg, at Charlie, han er ude at søge nu her, og det er også fint, og det er også godt nok. Men jeg vil egentlig gerne gå lidt pænt plads med ham. Sådan fri ved fod ved siden af mig. Du kan se, jeg træder egentlig på snor, den er 10 meter lang, sådan så han ikke løber længere væk end det, ikke? Nu prøver lige at se, om jeg kan kalde på ham. Der fandt han et eller andet, hvad det så end er. Jeg ved faktisk ikke engang selv, hvad det er. Et eller andet sort. Nå, det var bare en fjer. Charlie? Kom, dreng. Jeg skal lige have den der undersøgt, ikke? Charlie, kom. Det er godt, skat. Har du fundet en fjer? Har du fundet en fjer? Kom. Sådan, den tager jeg lige. Så får du den der. Sådan der, skat. Charlie, kom, plads. Kom. Kom, plads. Hvordan det er? Charlie, han trak jo som et ondt år, da vi fik ham her for 10 dage siden eller sådan noget, ikke? Det gør han ikke mere, du kan se. Jeg går egentlig bare med en godbid i hånden. Charlie, kom. Kom. Jeg går væk fra ham. Han trykker på hånden. Det har han jo lært, det her med target, ikke? Men jeg vil ikke give ham for at gå og kigge op på mig hele tiden. Jeg vil egentlig gerne derhen. Vil se det? Hvor han kigger. Hvor han ser lige ud. Altså scanner. Og det er jo at gå fra øvelse 1, hvor det er man egentlig bare, her det er øvelse 1, hvor man bare holder den i, du ved, ikke? Så gå ved siden af mig, det kan betale sig, og så får du den der. Jeg vil gerne have ham i øvelse 2, altså, eller i fase 2. Så igen, jeg flytter mig fra ham i stedet for, og går væk fra ham. Det kan betale sig for ham at komme tilbage, fordi jeg tager en godbid ned nu her. Jeg vil gerne have ham derhen, hvor han ikke kigger på mig. Så belønner jeg der, når han ikke kigger. Der, sådan der. Når han kigger, det kan han jo godt, så det er jo ikke det, han skal. Han skal holde op med at kigge. Går jeg bare lidt langsommere. For at trække lidt på tålmodigheden, ikke? Der. Så det skal man altså vente lidt på, fordi ellers så går din hund bare der og får en nakkeskade og kigger op på dig hele tiden. Fordi at du tror, at det er, at nej, var du også smuk, ikke? Men hun går og kigger på mig hele tiden. Det er sådan, det er. Lige så stille og roligt. Fordi jeg vil gerne have ham hen i at være afslappet. Lige snart de har indlæringen og kigger op på dig, og ligner sådan en soldat, der bare kigger hele tiden. Jamen, så er de i stress. Og hvis du holder dem i det i mere end halvanden minut, så får du en patologisk adfærd og en hund, der bare er i stress hele tiden. Jeg vil gerne have den hund, der er i ro, slapper af, og det er også derfor, jeg går langsomt. Jeg går ikke hurtigt. Det her handler jo ikke om at gå hurtigt. Det handler om at få hunden til at komme i fase 2, hvor der er en scanning. Han scanner verden. Du må gerne se verden. Når jeg siger scanner, så er det fordi, han kigger på verden. Værsgo, det belønner jeg for. Men du har det øre hos mig åbenbart. Og det er jo dejligt, fordi det kan betale sig. Der var filmfotografen der, og det er også en, han har trænet med, så det er en, han kender. Og har et godt forhold til, og det er jo dejligt. Der hørte I lige at klikke, og han trykkede på hånden. Han fik ikke nogen godbid. Fordi det skal man også sådan gå væk fra, at så ofte skal du heller ikke give den noget. Vi gør egentlig bare det her. Sæt. Bliv. Godt skat. Bliv. Takket. Takket. Godt skat. Bliv. Og tager en godbid, ikke? Nu her. Bliv. Det kan godt være, at han hopper, jeg ved det ikke. Men vi prøver. Bliv. Men derfor træder jeg på snoren, ikke? Så smider jeg godbiden ud. Det gjorde han så. Nu trådte jeg bare på den. Det kunne ikke betale sig. Kom. Hvordan det er. Sæt. Sådan der, så fandt jeg, okay, det kunne jeg ikke, jeg skulle lige blive der. Og så kan jeg lige så godt trække den der op, og nu skal du kigge på mig, skat, fordi det er mig, der skal sætte dig i gang med at søge. Sådan der. Og så kan man altså flytte fødderne fra snoren, ikke? Der var du hurtig om at finde mig, skat. Kom. Så kan vi lige så godt hive ham hjem igen. Kom. Charlie, det var ikke, fordi jeg smed den, du. Og lige sidde igen. Sådan der. Nå, men prøv at høre, det var bare lidt hyggetræning med Charlie. Nu får han sådan en her. Charlie, kom. Charlie. Sæt. Bliv. Nu får han de her godbider bagefter, han kan få lov at søge herude for sig selv. Og så er træningen færdig med ham. Altså, så han får sådan, det var egentlig meget fedt. Så det er det, jeg vil gøre med ham. Men det var egentlig bare lige en lille hyggevideo. Så vi ses derude. Kom, dreng.